Hej alle sammen. Her er Mia. Mia er gravid. Inde i sig har Mia et barn. For at barnet skal kunne udvikle sig, skal der ske en masse celledeling, så barnet får en masse celler med DNA. Her er Cello. Cello er en glad lille celle, som er meget spændt, for han har nemlig snart fødselsdag. Han glæder sig meget, for han har nemlig prøvet at holde fødselsdag før, og hver gang han har fødselsdag, deler han sig. Cello ved, at han snart har fødselsdag, fordi han kan mærke interfasen, hvor kromosomerne fordobler sig til kromotider. Cello er meget spændt. Woohoo! Så er det endelig profasen, og Cellos fødselsdag er i gang. Cellos kromosomer er fordoblet, og snart begynder metafasen, hvor Cello får sin fødselsdagsgave. Cello er meget spændt. I fødselsdagsgave, som han får i metafasen, har han fået en masse små elastiske snore, som hedder tendtråde. Dem ligger Cello hos sine centrioler og fastgør dem til kromosomernes små prikker, der hedder centromer. Nu er det sent, og hvis Cello skal nå at have kage, inden han falder i søvn, så må han spise det nu. Han leger med sine gaver og deler kromotiderne op, så de ligger pænt i hver sin ende af ham. Så rydder han op og lægger tendtrådene væk. Han er nemlig i anafasen. Cello er ved at være træt nu, for han er allerede i sidste fase, telofasen. Cello kan mærke, at han er klar til at dele sig, og han ved, at når han vågner op i morgen, er han delt og tilfreds. Nu vågner Cello. Han har fået en ny identisk ven, der hedder Cella. Det var den bedste fødselsdag nogensinde.